Jeg vil vise, hvordan man kan bestemme grænseværdier i Inspire. Jeg har en noter-applikation åben her, hvor jeg har indtastet en funktion fax med denne her regneforskrift. Og nu vil jeg så gerne finde ud af, hvad sker der med funktionen, når x nærmer sig, eller når x går mod uendelig. Jeg indsætter først en matematik, et matematik. Med 1, 2, 3, 4 felter, der skal udfyldes. Feltet herinde i parentesen, det er den størrelse, man gerne vil finde grænseværdien for. Og det var min funktion fx, så der skriver jeg bare fx. Og her der er der to felter, der bliver forbundet med en pil. Der skal jeg skrive, hvad er det for en størrelse, der går imod hvilken værdi. Og nu var det jo x. Jeg er interesseret i at finde ud af, hvad sker der med fx, når x går mod uendelig. Jeg skal have fat i et uendeligt tegn. Det kan jeg finde herover i den her fane. Og i den fane, der hedder tegn, der ligger det heroppe. Dobbeltklikker for at få det overført. Den sidste pladsholder, den har jeg ikke brug for i det her tilfælde. Jeg vil vise bagefter, hvor man kan bruge den hen. Jeg trykker Enter, og så fortæller Inspire, at den grænseværdi er 500. Så når x går imod uendelig, ja, så nærmer funktionsværdien sig værdien 500. Hvis jeg nu i stedet for noter-applikationen havde indsat en anden applikation, altså beregninger for eksempel, så kan jeg lige vise, hvordan man kan bruge det samme værktøj herover. Så går jeg lige ind i værktøjsfanen og finder ligesom før differential- og integralregning, grænseværdi. Og den her gang, der vil jeg undersøge grænseværdien af en ekstra del, når x går imod 0, fra højre. Det vil sige, at x går igennem positive værdier imod 0. Og det er så her den sidste pladsholder, den kunne blive brugt, hvor jeg nu har indsat et plus. Man kan også indsætte et minus, hvis man vil undersøge, hvad sker der med en ekstra del, når x nærmer sig 0 fra venstre, altså gennem negative værdier. Jeg trykker Enter, og jeg kan se, at en ekstra del, den går altså imod uendelig, når x nærmer sig 0 fra højre. Endelig, så kan jeg lige vise, at man kan også godt bruge grænseværdieredskabet lidt mere abstrakt. Hvis vi for eksempel vil vise tretrinsreglen, for eksempel undersøge differentialkvotienten af e i x'te, ved hjælp af tretrinsreglen her på Inspire, ja, så kan vi jo så definere vores funktion f af x til at være e i x'te. Og det første trin i tretrinsreglen, det er jo at få udtrykt funktionstilvæksten, og det er jo så bare f af x plus h minus f af x, det skriver jeg bare helt almindeligt, og så kan jeg jo trykke Enter og få det udtrykt ved hjælp af eksponentialfunktionen. Andet trin i tretrinsreglen, det handler om at udtrykke hældningen for den sekant, der går igennem to punkter, nemlig det punktet x, f af x, og et nabopunkt, x plus h, og med funktionsværdien f af x plus h. Og den ser sådan her ud, det er sekanthældningen. Og den kan jeg også få Inspire til at udtrykke ved hjælp af eksponentialfunktionen. Det ser sådan her ud. Og endelig, det sidste trin, der skal jeg så se på, hvad sker der med sekanthældningen her, når h nærmer sig 0, så jeg skriver simpelthen en grænseværdi, limes af h gående mod 0 af sekanthældningen, og trykker Enter, så får jeg e i x'te. Og det er altså et udtryk for, at tangenthældningen af funktionen e i x'te i punktet x, det er e i x'te. Så differentialkvotienten af e i x'te er e i x'te.